se, hvad det her er? Det er lort. Normalt så plejer man at sige, at man ikke lige må tage lorten op og smage på den. Men det tror jeg lige, jeg vil prøve en gang. Tag lige lorten her. Ej, det skulle man godt nok ikke gøre. Ej, sluk. Det er simpelthen for ulækkert, det her. Hej jer derude. Nu skal jeg fortælle jer, hvordan man bliver totalt social. Råd nummer 1. Lad din pinlige mor blive derhjemme. Ikke tage med til klassefester eller skolefester eller noget som helst. Gør nogle pinlige ting, og dagen efter, så er der ikke nogen, der vil snakke med dig i skole. Så råd nummer 1. Pinlig mor. Blive derhjemme. Ja, så er vi så kommet til råd nummer 2. Og det omhandler tøj. Det vil sige, at hvis du ser en person populær gå i nogle bestemte sko for eksempel, hjem og plage dine forældre, til du har præcis de samme sko. Den eneste måde at blive accepteret på, det er at gå i det præcis samme tøj som alle de andre. Råd nummer 3. Lad madpakken blive derhjemme. Den lugter, den er klam, så ingen madpakke. Og det er bonusinfo. Tynde mennesker er altid populære. Nu er vi kommet til det sidste råd. Det er det 4. råd. Det er også det vigtigste råd. Det omhandler, hvordan du behandler andre mennesker. Så hvis du sidder i klassen og ser Lotte hen i hjørnet blive mobbet, så skynder du dig hen, stiller dig mellem Lotte og dem, der mobber hende. Vender dig mod Lotte og sviner hende til endnu mere end alle de andre. Så vil de kunne lide dig. Så er du en del af klikken, og Lotte udenfor, og du er indenfor. Det var så de 4 råd til, hvordan man bliver totalt social. Nu håber jeg, at I bruger dem, og se med næste uge, hvor jeg vil lære jer, hvordan man begynder at ryge. Hej. Kan I høre det tordner? Normalt plejer man at sige, at man ikke må løbe rundt ude i en lysning iført sølvpapir, mens man svinger en kobberledning over hovedet og har bare fået forbedret jordforbindelse. Men skal vi ikke lige prøve det en gang? For sat. Er det okay, eller hvad? Ja. Ej, det skulle man godt nok ikke gøre. Satan. Goddag, og velkommen til God Aften Gud. Sidste uge der snakkede vi om kærlighed, og vi var nu lige finde ud af det, Rasmus. Jo, der fandt vi ud af, at kærligheden, den er mild, og det er det samme som at være venlig. Så fandt vi også ud af, at kærligheden, den praler ikke. Det vil for eksempel sige, hvis min gode ven Rasmus her, han har sex med min kæreste, skal han holde op med at prale med det hele tiden. Så fandt vi også ud af, at kærligheden, den misunder ikke. Det vil sige, at hvis jeg har sex med Anders' kæreste, så skal han ikke blive misundelig over det. Så fandt vi også ud af, at kærligheden, den gør ikke det usømmelige. Det vil for eksempel være at have sex med min kæreste. Det vil være en meget usømmelig ting at gøre. Til sidst så fandt vi ud af, at kærligheden, den er tålmodig. Det vil sige, når jeg ligger og sex med Anders' kæreste, så skal han vente lidt, hvis han gerne vil snakke med hende, til jeg er færdig. Ja, så... For helvede, jeg gider ikke. Fuck dig. Ja, det var ikke særlig kristen, Anders. Men se med næste uge, når vi snakker om syndforladelse.